dem til 3 nu? Ja. 3, 2, 1, smil nu. Ja. Ej, hvor er det flot. Helt vildt. Nå, hvor er det, vi skal hen, Rebecca? Fylderiask. Fylderiask. Ja. Og vi skal se stævninger. Jo, det er mega vildt. Jeg glæder mig. Det bliver vildt, Eva. Ja. Og vi skal også se hængstepromissen. Ja, vi skal se hængstepromissen. Jeg glæder mig til at se. Og det er mega dårligt vejr. Hey, det er mega noget. Er vi ikke virkelig glade for det her, at det ikke foregår udendørs? Jo. Men så, Marianne, hvad laver du nu? Hvad ser det ud, som jeg laver? Du tanker en lille bil. Jeg tanker en stor bil. Ja. Kæmpe bil. Du kan lige bare filme, hvis du spiser. Ja, ja. Hvad får du, Rebecca? Jeg får en focaccia. Hvad får du? Som du kalder for pizza. Ja. Ja. Og jeg får en bøtsorden. For den bager, hvor Rebecca arbejder. Det er godt første. Ja. Men det er så hyggeligt. Nu er jeg jo siddet på en fest, der både højdeskræk og brændt for vand. Og er okay. Så det er en dårlig kombination at køre på bro. Nej, det får jeg bare for. Og jeg får bare paranoia, det her, ikke? Ej, jeg synes, det er det flotteste i hele verden. Det er også flot. Det er fint nok. Det er så mega toget. Det er virkelig. Ja. Du prøver at køre her. Det var sådan, hold på rattet. Hold på rattet. Hold helt stille. Hænderne stille. Hænderne stille. Ej, jeg får nøje af det her. Ejby, Marianne. Jamen, det er med i. Det staves ikke sammen. Nej. Ej, jeg må ikke vel ikke engang sige, hvordan man staver dit navn. Det tror jeg faktisk, at de fleste af de staver mit navn forkert, så det hele stavner og sådan noget. Ja, e i. Og så staver det med i, og i stedet for i. Ja. Jeg er bare for at gøre det indviklet. Ejby. Yes. Hvad skal vi nu, Marianne? Vi er i en eller anden lille by på Fyn, der hedder Pullerup. En mega hyggelig by, hva'? I Brugsen. Jeg har Oreo med dobbeltcreme. Og du skal have kakao, hva'? Kan du finde kakao? Jeg bor. Det er tilbud. Tag til mig også. Ej, hvor vi klamme, ikke? Og så sidder vi bare inde på Studeri Ask. Jeg kan jo ja, Studeri Ask er så lige derovre. Og det kan man tydeligt godt se, fordi der er godt nok mange biler. Ja, men det sjove er bare, at vi har aldrig været her før, så jeg ved ikke lige, hvordan og hvorledes, hvor vi skal være henne. Ej, de har jo flotte folde. Hvad med der? Jeg er ikke lige ved der. Jo! Tror jeg da nok, jeg kan. Yay! Jeg tror, og der går en lille hestemusse deroppe. Og vi kommer aldrig op igen, Mikael. Det er død, det her. Ej, det er mega flot. Okay, Marianne, opdatering. Hvor er vi her nu? Vi er ankommet til Studeri Ask. For lige gå rundt med Marianne, hvor vi skal hen. Vi skal have sådan en. Næh. Okay, man kan købe pandebånd og alt muligt, ved du godt, ikke? Der er nogle super fede blink pandebånd herovre, ved du godt, ikke? Nej. Det er muligt. Rebecca. Kom nu lige ud. Den vej. Men jeg synes, det er lidt sjovt. At Cici her, det er ham, der skal være far til Åsens baby. Og nedenunder, så er det sjovt nok Åsens far, som alle om brus på Ask. Jeg synes, det er meget sjovt, at de lige er på samme plakat. Vi får nu her, at vi har Hans på banen i stedet for. Og vi byder velkommen til ham. Og det er, at vi starter nummer 29, Camilla Kronen Nielsen. Og starter nummer 30, Katarina Sjord Larsen, skal holde sig klar på opvarmen. Ja, det er jo godt, synes jeg. Ja, det er jo super. Det er jo ikke særlig langt væk for mig, jo. Det er jo meget tæt på. Ej, det gør. Begge holder øjepause igen.
Og så får lige ved at gå bane. Og det her det er til LA-klassen, så vi ved. Det er vores udsigt, fordi vi sidder og spiser. Yeah. Og nu filmer hun jer. Ja. Rigtig akavet. Bare for det, at I kommer med, åbenbart. Yes. Jeg er rigtig dårlig til at sælge bier. Ja, hvordan? Hvordan føles det så? Jamen, jeg elsker det. Fordi jeg er så sød alle sammen. Det er utrolig meget til her på studeriet, og hvor er det bare dejligt at se, at vi er nødt til at lave ekstra tilskuer. Altså. Så for os er arbejdet jo det samme, så det er vi rigtig glade for. Lige en lille smule praktisk info til vores fremvisning. Det er sådan, at efter vores fremvisning vil hængsestallen være åben. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen. En fornøjelse også for mit vedkommende at komme her og spike og guide jer lidt igennem en rigtig god eftermiddag her hos det førende springstald og førende stald overhovedet, hvad vi har med springhængste i Danmark, og jeg vil også gå så vidt at sige, i Europa, absolut hængste af international karat, vi skal se i eftermiddag. Og den første, vi har fået på banen, Cyrano Ask, rene hængst fra Herning. En stor hånd her til Palatino. Karen her. Hængsten født 2010, altså 6 år gammel. Så bevæger han sig jo let og enormt smidigt i alle tre gangarter. Ja, værsgo. Det er det her. Bonitino, bare 6 år gammel. Værsgo, mine damer og herrer. Tak skal være, I er der. Hængsteføl er lige godt en måned gammel. Cornet senior, når man kalder den. Kære publikum, kæmpe hånd, Søren Møller med favorit. Det er en ting, som har fantastiske rammer. Søren på den sidste okser. En voksen en af slagsen. Hvad så, mine damer og herrer? Det her, det er farvet for favoritfar. 5 års valak.
ret as. Så er du bare mega creepy. Ja. Så må jeg på Rebecca på. Mine damer og herrer, hvad siger? Gennem de seneste 25 år. Men ja, det er jo også en salgsmål. Er det ikke det? 8 år gammel. Og grunden til, at de faktisk er også her i dag, ja. Det er, at samme generation. Vi er ret sikre på, at her har vi en hest af helt exceptionel kvalitet. En uden tvivl en hest med internationale kvaliteter. Senior ser vi som sagt senere. Ja. Vi starter ud med at vise den børn. Efter Sissi Senior. Sissi Senior jo efter Cassini med Contender som morfar. Åh, det skimler lækker. Og børnene vi skal se her er Fiona As. Og det er Syv Højgaards Eyecatcher. Sissi Senior. Se Føl. Føl, der er bare 3 uger gammel. Nej, hvor dejligt. Jeg er vild. Jeg er meget vild. Jeg er vild. Slipper. Ikke selvfølgelig. Barn Sissi Senior. Morfar Cantus. Selvfølgelig Benedictus. Jeg tror lige, den er bidet i. Jeg tænkte bare, hvor det er. Nej. Det er sjovkring, den har på. Den her er født den 26. marts. Hvor er det vildt. Jeg vil slippe bare. Ja. Også her meget langbenet sand. Også et meget dejligt harmonisk føl. Meget moderne præg. Super ædel. Meget, meget smidige heste. Meget velgående heste. Flot front. Og så sådan her, Valentina As, du er en helt moderne hest, meget harmonisk. Og det er også det, der egentlig har været kendetegnet for, fordi føl, der vil være fremstillet, altså beskrivelserne fra følbeskrivelserne, det er meget harmoniske afkom. Men endnu en verdensstjerne har vi til gode endnu i denne her flotte fremvisning, vi har haft. Mine damer og herrer, kæmpe hånd og tag godt imod Sissi Senior! Han er her så fint. Ja, vi har jo set helt fantastiske børn. Efter Sissi Senior er jo nu er blevet 10 år. Han er selv efter så er det her jo bare en ren perle
nyd de sidste to spring her med Søren og sidste Søren. Det er fandme højt. Vi vil være klar, så er han kommet på den anden side. Marianne er i himlen, fordi kassier, han står lige derovre. Han og kassier er mega, mega, mega lækker. Desværre så kom min hoppe ikke i fugl med ham sidste år. Det kan jeg godt forstå. Det var også godt bud, vil jeg sige. Det vil jeg gerne bedække. Det er typisk. Nej, der er kun også tilbage. Hej, Ulle-Frøj. Hvor er du? Ja, der er mange forskellige, man kan vælge mellem mor og mage. Marianne har mødt din anden drømmehest. Den lækreste Sissi. Jeg skal bare være her. Du er så sød. Du er så vild. Marianne kender stedet. Du har simpelthen mødt ham for tit, Marianne. Ja, jeg har mødt ham for tit. Ja. Jeg vil altså også røve ham. Det er så dritligt. Det er fordi, han har svedt i det. Ja. Marianne og Sissi er allerede forelsket. Nu er du nødt til at tage ham med hjem. Du kan tage ham med i bil. Så flot. Ej, hvor er du flot, Lamorsko. Jeg tager den jærbillede af dig. Altså, jeg forstår godt, hvis osten er lidt mærkelig nogle gange, fordi... Det ligger vist til familien. Det ligger til farmand her. Ej, hvor er du flot. Hvor flot tak. Tænder. Jeg zoomer på dine tænder. Ja, det er rart. Sådan. Åh, det er dejligt. Og det er så ostens far. Ostens far, mand. Det er lige ved her. Så Marianne, hvad laver vi nu? Vi laver, vi skal have is. Vi skal have is. Jeg tror, jeg skal have sådan lidt mere. Det var godt. Få lidt se, nu er der bare blevet solskin og det hele. Så er det, jeg kom. Ja, det er fordi, det er isvær nu her. Det går lige, der er ikke fokus på, fordi der er sådan, det bare en måde solen. Det er sommer nu. Ja, endelig er det sommer. Og yes. Sommer måske bare mega kold, fordi du står helt og brokker dig, du kan jakke. Jeg har en jakke. Jamen, den er bare lidt kold. Hvad skulle du så have? Hvor skulle du så have min? Marianne for. Fordi Marianne sidder varme. Nå. Ja. No. Men nej, det er fordi, det er omspringning. Det kommer, hvis du når til omspringning i genbrug. En B4, det betyder fx, at spring 1-8, det er en hovedspring. Ja. Så kommer fejlfri igennem, så skal du videre på 9, 10, 11, 12, 13. Nå, okay. Hvis du så rent faktisk får fejl, så det er derfor, de dytter er der, hvis der du kommer i. Det er de dyt, så er de stoppet. For eksempel, den nej. Lige præcis. Så det er en B4. En B4, det er, hvor der ikke er en pause imellem, når du kommer i mål fra hovedspringningen og så til omspringningen. Fordi normalt, hvis det er det, der hedder en B3, så rider du måske 8 spring, og så har du 45 sekunder til at komme igennem start igen. Simpelthen, så der har du den der tænkepause, men på en B4, der har du ikke tænkepause, fordi dit mål for hovedspringning, ikke? Det er din start for omspringningen. Var det, der var den, der vandt før, var det? Jo. Ja. Den er jeg mega fin i. Så det er ham, der kom på tredje førsten, ikke? Det tror jeg nok. Nu bliver det frisk. Ej, den springer højt. Jeg elsker den spandevånd. Ja, det gør jeg også. Jeg har set den spandevånd.
Ja. Ja, det er også lavet, fordi nu lægger der bare pres på, når de siger det der. Prøv at pres på, pres på. Kom så, kom så, kom så. Vi har brugt pæne. Hvorfor det er så lavet pænt? Hvad? Hun rider pænt, faktisk. Hun rider mega pænt. Ja, hun rider rigtig pænt. Vi er på vej hjem. Der kan vi bare hjem. Vi går bare den vej, vi gik. Jeg tror, der er lukket derovre, der kan. Det er så Sissi, det er fordi, senior Ask, han tror, det er høj. Som er Mariannes yndlings. Kom med svigersøn. Hej, hvad er det? Ja, svigersøn. Og, du skal, og det er så ham her, der skal give osten et lækker, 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 lækker føl. Et rigtig lækker føl. Altså, så for sumo, som er for det. Rigtig lækker føl. Han leder dig. Vi er på vej hjem nu. Og det blæser bare mega meget op, jeg ved ikke, hvad der sker på dag. Så vi skal køre helt tilbage til Jylland fra Fyn. Yes, og jeg vil blive kommet ned i en tag. Jeg vil blive kommet ned. Ja, sådan ser hans hår, når det blæser. Og, på Fyn. Og okay, og det er bare så mega snyd, fordi du sætter op i en hestehæl. Ja, nedtur. Ej. Ej, nu kommer vi til telefonen alle sammen. Ja, jeg får ikke, at man elsker telefonen, og jeg får altså nøje. Og det værste er, at nogle blæser bare helt, jeg får virkelig nøje af at køre på. Kan du ikke det? Jo. Ej, det giver bare. Det er bare fordi, at nu blæser det helt meget, ikke? Og så når man kommer op, så tager vinden bare i den her bil. Oh shit. Ja. Nu sagde den fast, den her. Det gør den også. Til en vis grænse. Jeg kan godt lide, hvis der kommer en grænse. Ej, jeg skulle bare spille mig at spise en æblespis. Så kunne jeg lige sådan kaste en æblespis. Så jeg ville vist, der kommer en japaner. Det er nok en japaner, så ryger jeg ud. Jeg tror også, hvis der kommer en japaner, så ryger jeg ud. Ej, what? Vi filmer frozen yoghurt, vi fryser bare helt vildt. Nej. Kan du væk, eller hvad? Så vil det gøre hun det. Ej, så holder du ikke engang døren. Jeg kan godt lide, at vi fryser helt vildt, og vi skal have frozen yoghurt. Hvordan synes du selv, det går? Ja. Har du fået det på ind? Nej, jeg har valgt det fra. Det bliver for weird. Det bliver for weird. Jeg har sådan en smager. Jeg har aldrig fået det. Det smager mere godt. Så nu siger I, det gør så. Sådan. Skal jeg prøve. Er I færdige nu med at blande? Må vi se det første i resultat? Lækker. Så er jeg kommet tilbage til min egen by igen, og har lige været inde i Netto. Jeg har sat både Becca og Isabella af, efter vi var inde på frozen yoghurt på vejen hjem. Som altid, som vi er blevet dybt afhængige af. Og klokken den er vist, jeg tror den er lige omkring 9, faktisk nok over 9. Så vi har været afsted i 12 timer i dag, så det har været en lang dag, men håber da jeg har fået lavet en lille vlog og sådan noget. Nu vil jeg hjem og slappe af sammen med mine to hunde og min kæreste. Så kan I alle sammen have det godt. Hej!